Signe, hun spørger, hvordan hun håndterer varme og små børn, når de er svært ved at sove. Ja, det er svært, fordi jeg tror, vi alle sammen lider lige nu, hvor det er så varmt. Men der kan vi også gøre noget. For det første, det værelse, hvor barnet skal ligge i, der er det meget vigtigt, at man faktisk holder gardinerne trukket for hele dagen. For en af grundene til, at der bliver så varmt i værelset, det er jo, fordi solen har stået og bagt. Så hvis man holder gardinerne trukket for hele dagen, så er det i hvert fald køligt. Så handler det også om, at vi skal skabe lidt gennemtræk, så nogle vinduer i hver sin side af lejligheden eller huset, et eller andet, der skaber noget cirkulation i rummet. Og så kan man så i en periode faktisk tage en lidt koldt vand, vredet op på en klud, og så simpelthen duppe barnet i panden og i nakken, for simpelthen at køle det. Så sover det.